Ja, hej og velkommen til velkommen til vores til vores Ask Os video ting. Det er den første vi laver, men jeg kigger lidt på nogle af de andre og sådan noget, så vi laver vores egen, hvor hun stiller mig et spørgsmål, så svarer jeg, og så stiller jeg et spørgsmål til hende, og så svarer hun ikke. Og jeg hedder Mark, og hun hedder Alberte, og vi er bare veninder, tror jeg. Ja, vi er bare veninder. Ja. Hvad skulle vi ellers være? Det ved jeg ikke, det tænkte jeg ikke over vel. Nå, okay. Vi skal svare 100% ærligt på det her. Okay, du starter. Og spørg mig. Okay, Mike. Kan du lide August? Ja. Okay, så må du spørge mig. Okay, har du kysset med andre drenge end Emil? Nej. Måske. Nej. Hun sagde nej. Jo, måske. Nej. Kameraet er der for helvede. Jeg ved det! Kig dog på kameraet, kvinde. Okay, så hvor det har lagt ud hen? YouTube. Jeg reklamerer ikke for det hos nogen. Nej. Godt. Okay, så skal du stille mig et spørgsmål. Mike. Ja. Hvad kan du allerbedst lide ved dig selv? Mine patter. Egoist. Og jeg er sgu ikke egoistisk, men du spurgte kraftigt mig selv, og så svarer jeg. Mere billede til mig. Jeg er smukkest. Ej, det er du så ikke alligevel. No. Yes. Men, okay. Har du været vild med min ekskæreste? Hvad? Har du været vild med min ekskæreste? Med din ekskæreste? Ja. Jeg har aldrig mødt din ekskæreste. Jo, det har du så. No. Han går i 8. klasse på vores skole, Kevin. Nej. Jo, det gør han. Okay, hvad? Hvad er her spørgsmålet? Har du nogensinde vildt med Johannes? Jeg synes, at han var flot, men jeg har aldrig sådan noget forelsket i ham. Okay, fair nok. Jeg kan ikke finde noget kysse ordentligt. Næste. Undskyld, at have det ikke personligt ment, no offense. Eller bare stille nu et spørgsmål, ikke? Okay, nej. Kan du godt lide slik? Okay. Jeg elsker slik. Jeg kan ikke lide slik. Jeg elsker det. Især chokolade, som nogle store patter af. Hvordan ved du det? Det ved jeg bare, okay. Okay, Alberte. Alberte, hvordan vil du beskrive dig selv med 3 ord? Sjov, smuk og endnu smukkere. Ad og grim. Nej, okay. Bedårende, smuk og nuttet. Ja, okay, fair nok. Boble. Okay, hvem er den klammeste dreng i vores klasse? Du må ikke sige Mikkel. Den klammeste dreng i vores klasse, det er... Du må ikke sige Mikkel. Jeg ved det. Det er August, fordi han piller næse. August er ikke klam, han er fucking lækker. Han piller næse. Det gør alle mennesker sgu da. Alle mennesker piller altså ikke næse. Det er uligt. Okay, fair nok. Der er sådan en kæmpe. Nå, stil Hvorfor spørgsmål. tror du, at hans næsebor er så store? Det ved jeg ikke. Nå, stil et spørgsmål. For sent. Det har... nej. Okay. Ej, undskyld, jeg blev video til, hvis jeg ikke lukker mig op. Stil nu et spørgsmål, Alberte. Min fod er i foden, så det er en sort billede. Min er den hvide. Ja, og min er kunst. Jeg har bare en stribesok. Jeg har en hvid og en stribesok på. Nu skal vi... Hej. Gå væk! Au! Hvad stiller du et spørgsmål? Okay. Du snævt med eller andet. Mit spørgsmål er nu til Maiken. Hvorfor farver du dig brun? Ja, Albert. Det er fordi, at folk, der er brune, har ekstra klasse, og jeg vil ikke være middelklasse, jeg vil være overklasse. Fordi jeg kan, lad os bare sige det sådan. Fordi jeg er træt af at være bleg og ligne alle andre mennesker. Totalt overklasse snop. Ej, jeg kan ikke gøre for det, sådan. Ad din hånd, ad. Okay. Alberte. Hvem er... Ej, det er ikke. Mikkel? Det er en, der går i vores klasse. Det er fucking klam, men den er mega grim.
Ej, hvis man ser det her. Ja, så du. Det gjorde jeg ikke, det der. Ej, så gjorde du det også. Hvor er du ulækker. Nå. Okay, hvorfor går du så... Albert, hvorfor går du ikke med makeup? Albert, besvarer. Fordi... Nu siger jeg... Prøv at se mit ansigt. Altså, jeg er jo... Sæt fra himlen. Det må jo være... Fordi... Ej, hold så op med det der. Altså, gå væk! Okay. Men altså, jeg behøver ikke bruge makeup, fordi jeg har naturlig skønhed. Nej, har du så ikke. Bare fordi du ikke har. Prøv lige totalt købe mig ned, mand. Nå, okay. Nyt spørgsmål. Stil mig et nyt spørgsmål. Okay, Mike, mit spørgsmål er til dig. Kom nu med det. Kan du lide fisk? For det kan jeg ikke. Jo, nogle fisk. Jeg kan lide fiskefiléer. Jeg kan lide sushi. Sushi. Jeg kan lide sushi og alt andet overklasse, men underklasse, men det gider jeg ikke æde. Altså, det er på klar. Okay, Albert. Hvorfor synes du... Hvem fra klassen synes du er den største killing? Og du må ikke sige mig. Ej. Den største killing. Den er bare fucking 6 minutter og et halvt, den her. Fuck, jeg kunne godt lige nu. Jeg kunne godt. Hvem synes du? Hey, hold så op, jeg vil. Ej, Albert er så ulækker. Kom nu, svar nu på spørgsmålet. Okay, så find mig. Det er mig, der skal... Ja, jeg skal nok... Ej, hold op, filme dig. Okay. Du filmer på loftet. Mit spørgsmål er til dig. Nej, du skal besvare spørgsmålet. Hvem er det største killing i klassen? Okay. Det er fætter. Gul vingerbamse. Okay, gul vingerbamse. Giv mig en rød vingerbamse. Nå. Den er meget sejere end din, fordi den er rød. Jeg ved ikke, at der er min nære på dig. Okay, spørg du. Stil mig et spørgsmål. Nej. Hvem? Hvem kunne jeg mest knalde i hele verden? Nej. Hvem havde du allermest af folk lige nu? Er det lige nu? Lige nu? Hvem havde jeg mest? Daniel, tror jeg. Jeg siger lige i parentes. Daniel, det er min ekskæreste. I parentes, ikke? Så folk fatter det. Han svarede hende ikke, da hun spurgte, om de skulle komme sammen. Det var dig, der sagde, at jeg skulle skrive det, og jeg spurgte, om vi skulle komme sammen. Jeg spurgte sådan, hvis det nu var, Jeg er bedårende. Jeg ved det. Prøv at se min dotterøjne. Ja, nu kan du prøve, ikke? Okay, Albert. Hvorfor er du altid sådan stor? Hvorfor er du altid så irriterende? Den var ondt, den der. Fordi jeg har et øje, og det er du ikke. Okay. Fordi jeg kan. Ha. Fordi du kan, det er vildt logik. Okay, jeg må fucking crap her. Nå, okay, næste spørgsmål. Spørg mig. Mike. Okay, Mike. Ja. Hvorfor? Er jeg så... Nej! Hvorfor vil du have, at jeg skulle kaste en tyggegummi-pakke fyldt med tyggegummi, vi lige havde købt efter en gammel mand, som jeg så gjorde? Og så lå vi. Vi var inde i Svendborg i dag, og så havde vi købt noget tyggegummi, men så kunne vi ikke lide det. Og så kastede jeg det efter en mand. Fordi jeg sagde, jeg skulle. Ja, fordi Mike sagde, jeg skulle. Og så lå vi. Okay. Okay, jeg sagde simpelthen, at du kaste det her tyggegummi til den her mand, fordi... At jeg ikke... Ja, og så nuttet. Ja, fordi jeg ikke turde gøre det sig selv, okay? Jeg er lidt en kylling på nogle områder. Det smager. Det var noget spændende. Ej, jeg tror, du skide i bukser. Jeg tror, du skide i bukser. Nej, ikke sådan noget. Okay. Vis lige kameraet. Jeg tror faktisk, det var den Ask Os video, sådan lige pt. Og hvis jeg har nogle andre spørgsmål, så læg det i mine kommentarer, så skal vi prøve at besvare dem. Ja, og jeg er virkelig god til at finde gode løsninger. Nej, det er hun ikke. Jeg er bedre end hende. Nej. Ego-tripper end mig er meget bedre til dig end alting. Jeg er nok en lille smule ego-tripper. Nå, vi laver lige farvel tingene. Ej, farvel, ha' det godt. Fabulous. Ej, undskyld. Jeg er også yndig. Nej, du er for grim. Stop den!
Fucking ulækker. Stop!